Jamen, vi har fået en ny buk, og han er ikke så gammel, så vi var lidt usikre på, om han overhovedet kunne noget. Og det har han altså kun. Han har præsteret og produceret 8 kid. Gederne er kommet ind i hold ind til bukken, så de kommer ind i hold her igen og lemmer. Og så kommer de ud gradvist ud til hele flokken, når de er store nok til det. De er herinde i cirka 2 uger, inden de her små bokse. Så nu er de her 11 dage, ikke? Og så kommer de ud i dag. Det er afhængigt af, hvornår de lige får lemmet gederne. Gennem foråret så kommer der masser af kid, og dem vi ikke kunne se, når I kommer ind og kigger.